Ja, jeg har skrevet om skolerne i Poulsker, Snåbæk-området. Rettere sagt Poulsker Sogn, jo, men man kan sige af Snåbæk. Fiskerleje, turistbyen Snåbæk, den hører med til området. Og der har været skole i Poulsker Sogn i cirka 150 år. 30 år efter den nye skoleordning, eller skolelov, kom der i 1814, så fik de en skole i Poulsker. Den første officielle skole. Og så kom der en pågeskole i Snåbæk, har der været. Og der kom en ekstra skole i 1881, Poulsker Østre Skole, også nede ved Snåbæk. Men inden jeg går videre, det kan I læse mere om i artiklen, men jeg vil godt, for ligesom John og Aang, så vil jeg godt fortælle om en spredte mængder, som et vidnesbyrd, kan man sige. Vi skal som godt 80 år tilbage i tiden. Jeg snakkede med min mor i tirsdags, hvad hun kunne huske fra dengang hun startede i skolen, for godt 80 år siden. Spredte mængder, nogle enkle ting, som hun husker godt, og der er en ting, som er gået glemt, og ligesom mig selv, jeg synes heller ikke, jeg kan huske så meget fra skolen. Men der er en eller anden ting, der er blevet tilført. Men vi skal tilbage til april 1934, hvor hun tager sin storebror i hånden, og så går det en mærkvej ned til Poulsker Vestre Skole. April 1934. Den var blevet bygget cirka 20 år tidligere, afløst Poulsker Kirkeskole, som lå i nærheden. Og som så blev brugsforening dengang. Og den bygning, den kommer vi nok til at høre mere om i den næste årsbog om brugserne. Men Poulsker Vestre Skole, bygningen ligger der stadigvæk flot, synes jeg, midt ude på mærken. Og der kom min mor så hen, og forsigtig lidt bange for os, og sig i søvn. Og de fik besked, at de skulle sætte sig. Hvordan de skulle sidde. De skulle sidde efter fødsels over hvor gamle de var. Piblerne i den ene serien, og hårene i den andre rækken, andre serien. Og hun havde fire store brødre gående på skolen. Så der var mange bælge på landet dengang. Mange søskende i familierne. Og så spurgte jeg hende, hvad for nogle lærere havde du, hvad synes du om dem? Altså, der var så to lærere dengang. Der var første lærer, Arvidsen, som der står lidt mere om i artiklen. Og han var tegnet ham som en venlig og flink mand. Og så var der en skolefrøken. Lad os kalde hende frøken H. Hun hendes efternavn startede med H. Hun var skrab. Hun var en af de skarpe. Hun var, ja, nærmest Ari, sagde min mor. Men Ari, ja, hun var, man, der var, man, der var så mange ting, man ikke måtte, sagde min mor. Og hun lagde ikke skjul på, at det var nok, for eksempel, frøken H, hun var meget religiøs præget, og det gik nok lidt ud over den pædagogiske og faglige undervisning, for der var mange ting, man ikke måtte, sagde hun. Og håndlæde sad og lidt løst, fortalte min mor. Men især det var de frække hårde, der lavede ballade. Men det var i de små klasser, sagde min mor. De ældste, dem tog hun godt nok ikke røre. De ældste var sig i 6. og 7. klasses elever. Og hun gør eksempel på, når de holdt juletræsfest, så skulle de prøve at synge højt fra træets grønne top, men det var lidt for værdsligt for frøken H, synes hun. Den var lidt for våget. Så ja, der har været mange regler. Ja, men jeg fortalte, at man sad to og to, og man gik hver en dag i skole. Det er cirka klokken 2:30. Og det gjorde mig langt op i tiden, for det nåede jeg faktisk af at gøre. Fra 59 til 62, hvor jeg gik samme sted.
Det, jeg ved ikke om Paulus skulle være lidt længere om at holde op med vangen der, men det gjorde vi i hvert fald langt op i tiden. I min mors klasse, der var kun to hårde, og nu er det ikke fordi vi skal sådan gå i detaljer, men det var meget sjovt, for det var så, hvem var de to? Jamen det var Kai Brygs, og det var Ingvar fra Enghøj. Sådan hed det dengang. Det er deres efternavn, det var der, hvor de kom fra. Den ejendom, de kom fra. Og der var jo den der store kakelovn, så der var, den værmede man godt nok op, sådan lidt for dem, der så nærmest, men ellers var det meget kølt. Ude af den lille aula, der var jo ikke opværmet, så der i 30'erne og i svinterne, det var den kulde måned, de havde. Og det var heller ikke alle bæller, der havde stævle og så videre. De havde deres sommersko nærmest, og deres træsko. Så spurgte jeg til sidst, hvad der blev gjort en forskel på bælene dengang. For det sociale skel var jo trods alt større i 30'erne end som senere tid. Og det sagde hun jo altså, det var hendes indtryk, det var hendes synspunkt. Der blev gjort forskel på bonebælene og de andre. Men hvordan, spurgte jeg. Ja, men altså, de blev hjulpet lidt mere. Det synes hun i hvert fald. Det var hendes udsagn. Der var jo bonebællene, der var husmandsbællene, der var daglejerbællene. Fiskerbællene, de gik ned i Snøbæk, så dem havde de ikke hermer oppe i Poulsker Vesterskole. De gik ned i skolen, den Østerskole. Ja, så gik jo min mor, hun gik så der i 7 år. Til sommeren 41, så gik hun ud. Og selv kom jeg så derned i 1959, og var der i 3 år. Indtil centralskolen kom i 1962 i Poulsker. Og ja, altså det var, der gik jeg i 4 år. Og den lå jo midt i sognet. Et politisk kompromis i sognerådet, som desværre gik ud på, at den skulle ligge midt i sognet, og ikke nede ved Snåbæk. Hvor den vitterligt set med vores tidsøjne skulle burde have ligget, så havde den i hvert fald levet lidt længere. Det er ikke sikkert, den er overlevet til sidst. Men, og i Poulsker Skole, der, ja, den pædagogiske linje over for de utilpassede bæller, som jeg har, så den var nok lidt videreført af den gamle der skole, synes jeg. Først då i... I 66, da vi kom til, jeg kom til Poulsker, da følte jeg mig rigtig godt tilpas. Det var sådan, at Poulsker og Poulsker Sognråd, de havde gået i samarbejde og lavet, tilbygt til skolen i Poulsker, Poulsker og Poulsker Realskole. Og der var der så nørne også, der kom op, og det var en god tid, ja. Siden så blev Poulsker så nedlagt i 91, og Poulsker-bællene, de fleste af dem, de kom så til Poulsker, og Poulsker skole blev tilhørsforhold for vores område dernede. Og Poulsker skole lukkede så for nogle år siden desværre, men de nåede så at lave en jubilæumsbog for øvrigt på Poulsker. Og jeg har jo presset an, vi begyndte om, at vi ikke skulle have Poulsker med. Der er sikkert mange andre, der presser dig. Der var lukket. Og så, jamen, hvad med Ibsker? Hvad med Årstalle? Hvad med Persker? Ikke stedet Persker, som Seop sagde. De har jo også, hvad med dem? Jamen, der er materiale til en bog nogle år. I Persker har de jo stadigvæk en skole, så der er jo, de er ikke stedet Persker, de har stadigvæk en skole. Det er flot. Ja, men... Det var sådan lidt spredt fægtning, og jeg sagde, til sidst skal jeg sige tak, specielt tak til Anne Vibeke, for rigtig god coaching, når jeg gik i stå, men så var du der. Tak for det, Anne Vibeke.